Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 dør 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 etage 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 blomst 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil ur dør dør etage etage blomst blomst ven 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 lektie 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 krit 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 studerende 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 stol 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 læme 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 hånd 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 ben ben ben
Ben. Fod. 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 Ansigt. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mon. Mon. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se.
Se. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæde. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæde. Sæde. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Blæv.
terninger, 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 koge, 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 koge. Bæ sted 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 vil have vil have vil have vil have tro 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 gør gør hjælp hjælp vær godt vær godt lave lave terninger terninger koge koge bage bage sted sted vil have vil have tro tro løb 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 dans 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 spille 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 fangst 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 svømme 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 skære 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 tegne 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 rør ved rør ved rør ved
Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Løb. Løb. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask.
Have på. Have på. Være. Være. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor?
Hvor? Hvor? Hvor? Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Sød. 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 Hvor? Hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. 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 Lille. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Tør.
Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Stor. Stor. Lille. Lille. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Færdig. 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 Rik. Rik. Rik.
Rik. Grøn. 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 Rød. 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 Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Færdig. Færdig. Rik. Rik. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. Blå.
dyr, dyr, delfin, delfin, elefant, elefant, slange, slange, bryst, bryst, skulder, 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 skulder. Tommelfinger, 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 to, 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 to. Tand, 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 mave, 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 mave. Knæ, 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 tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger. To, to, tand, tand, mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albue, albue, læge, læge, arme, arme. Lærer,
Leer. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 Får. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Lærer. Lærer. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Får. Får. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Skoleforsyning. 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 Skoleforsyning.
Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. Peber. Peber.
peber, grøntsag, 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 gaffel, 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 saks, saks, lim, lim, morgenmad, morgenmad, frokost, frokost, aftensmad, aftensmad, køkken, køkken, svinekød, svinekød, peber, peber, grøntsag, grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, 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 plade, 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 tøj, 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 kasket, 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 stoler, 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 jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sport, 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 kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj,
Kasket. Kasket. Stole. Stole. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sport. Sport. Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs.
Læs. Læs. Læs. Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Spise.
Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Hukke. Hukke. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. Pause. Pause.
Pause. Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning.
Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søvn. Søvn. Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Pluk. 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 Sitte. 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 Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer.
passer, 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 at vise, at vise, at vise, at vise. Sit. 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 Sinne. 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 Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Sinde. Sinde. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Undskyld. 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 Undskyld.
Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. Store. Store.
store, ret, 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 vold, vold, vold. Smuk, smuk, grim, grim, sulten, sulten, fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundom. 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 Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig.
tyk, tyk, tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om, baglæns, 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 bag, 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 aldrig, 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 temmelig, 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 sammen, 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 før, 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 altid, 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 mellem, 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 så længe, så længe, så længe, så længe, med, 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 baglæns, baglæns, bag, bag, aldrig, aldrig, temmelig, temmelig, sammen, sammen, før, før, altid, altid, mellem, mellem, så længe, så længe, med, med,